Fucking shit, dude. Her starter for alle byråkrater, samt på striks og tips. Vi har der fyldt med kærlighed, fest og faglighed, sand, russet vanlighed. Vi er glitter, pomfritter og smil, det smitter. Klap i jeres hænder, det er nu, at vi tænder for den helt store transition. Hop ind, indtag, der skuldres position. Her sætter vi staten her under lup. Stiller spørgsmål, hvordan begår man statskup? Og når du mangler konstruktion, så husk blot på din kommende ministerpension. Du får det hele, du får tændt det gnist. Starter ud som statsprotagonist. Det vil sige, vinder af demokrati. Fuck det, dikterer den skuldres anarki. Statskundskab og samfundsfag. Lad os høre jer sammen igen. Jeg vil sige statskundskab og samfundsfag. Vi er kommet sammen igen. Sammen igen. IFSK. Universitetet er et mærkeligt sted.